Nu har jeg mange venner, som også er influencer, og det som er fint for mig, det er, at det har vokset meget sådan successivt. Så det er ikke sådan, at jeg vågner op en dag, og så var det bare 400.000 people. Men det har jeg ligesom sket over lang tid, så jeg har jo også vokset med det ansvar og den platform, som det også giver. Så det er ikke sådan, jeg tænker så meget over det. Altså det er selvfølgelig, nogle gange skal man tænke også, at når jeg ligesom tester på sand, så er det ligesom mange, der kommer til at se, hvad det er, man putter op. Men hvis man begynder at tænke over det, så bliver det også lidt som, det bliver som, hvad siger man, højdefrygt. Altså det bliver som fear of heights. Hvis man kigger for meget ned, man skal bare blive ved med det, som man synes er sjov, og som man synes giver mening. Så skal man ikke tænke på så meget, hvor mange der kigger. Og også, at hvis man selv synes, det er sjovt, så tror jeg også, at folk kommer til at synes, det er sjovt at følge. Og jeg tænker også, det fine for mig og med min influencership, at det er jo, at det ikke mig kun, det er mit hesteliv. Så jeg behøver jo ikke at vise min familie eller min privat relation eller sådan noget. Det kan jeg bare holde helt ude fra det, og det tror jeg også, mennesker det vil ikke se den del af mit liv. Det er virkelig fint, for så kan jeg ligesom virkelig step out of it, og det tror jeg også, det er en sund for sig selv. For jeg har selvfølgelig nogle gode venner, som måske er sådan lidt deres, det de laver på Instagram eller på TikTok eller YouTube eller whatever platform, at det er mere fokuseret på deres egen ligesom, privatliv. Og det bliver også, det er også hårdere, for du må give mere af det selv. Hvis jeg skal have noget mere engagement, så køber jeg bare en plathest, så synes man skal det, wow. Så det er lidt nemmere for mig, synes jeg, at kunne liksom fokusere på mit håndværk og mit arbejde in a sense. Det är snöstorm i Sverige och jag håller på att cykla hem. Jeg bestemmer, hvor meget jeg gerne vil give, hvor meget jeg vil dele med mig. Det er også sådan, man kan også se det på mit content, at der er blevet mere fokuseret på nogle få hester. Tidligere så var det mere sådan, ja, den her. Men så tænkte jeg for mig selv, at det også fordi min egen karriere, eller min egen arbejde blev mere fokuseret på nogle få hester. Så det vil jeg, at jeg skal følge med på min Instagram også. At man kunne følge, altså I want my followers to come on a journey with me. Og hvad jeg er i mit liv, vil jeg gerne, at det skal reflekteres i det, jeg gør på Instagram. Og det bliver også nemmere, for så har vi selvfølgelig mange hester, nogle unghester og sådan noget, som aldrig nogensinde ses på Instagram. Og det er ikke fordi, at jeg ikke vil, men jeg synes, det er fint at kunne fokusere på dem lidt ældre hesterne, som Lucas. Everybody knows Lucas. Altså, og det er fint, for jeg tror også, det er det, folk gerne vil se. Det vil have storytelling, og det vil være med on the very highs and the very lows. Og jeg prøver virkelig på en hvad skal man sige, en ærlig måde at portrættere også the lows, altså hvor det ikke går godt på stævner, eller det er svært at lære nogle tricks, eller man har svært ved at finde motivation eller inspiration og sådan noget, og også kunne give en indblik i det. Så det er nogle gange virkelig svært at portrættere det på en måde, som man synes føles for sig selv. Vi är precis klara i stallet nu och nu ska jag skynda mig hem för att fortsätta och kolla på Nattryttarna som finns att streama på C More. Det vokser helt vildt, og også nu, hvor det har været sådan lidt på markedet, og altså, vi går ind i en økonomisk situation i verden nu, som er meget speciel. Men der kan man jo sige, at altså influencer marketing og digital marketing er jo bare skyrocketing, og det sker rigtig meget, og jeg er virkelig heldig nu at have bygget den platform, som Instagram har givet mig. Så er det selvfølgelig, så tænker jeg hver dag, at lige om lidt så kommer der nogen, der er yngre, og der har det looks, som er mere interessant, og som er bedre på det, og bedre på Instagram. Så selvfølgelig findes der også en tid, hvor man var ligesom, my moment in fame is over. Altså det er jeg også bevidst om, og det tænker jeg, sådan er det livet også. Jeg glæder mig til at se en ny periode i mit liv på et tidspunkt, men as of now, så er det fantastisk med Instagram, og de muligheder og oplevelser, det giver mig.